Godt gået op på Thomas Thøgersen. Og hvad så? Søren Lyng. Og 2-0 til Frem. Fremragende detalje af Søren Lyng. Sidste sæsons topscorer for Frem viste her virkelig sin farlighed. Og Peter Kær igen reduceret til statist. Prøv at se, hvordan han tager bolden. Glimrende til sig forbi Lars Rud. Værsgo. Men det kommer der til gengæld her. Først et farligt spil, og så bolden til en af kampens absolutte profiler, Søren Lyng. Moseby Top Rasmussen hægtes af, og et scoringsmæssigt smukt punktum. Og det var fremstag med offensiv og fornuftig, velorganiseret fodbold mod en trist, farveløs indsats af fynboerne. 3-0 til Frem over OB. 0-0 i en øvrigt underholdende første halvleg. 10 minutter er der spillet. Og der er det Søren Lyng. Ikke usædvanligt, at Frems topscorer dykker op på en løs chance og gør det til 1-0 til Fremmerne. Lars Provsbos frispark snyder både med- og modspillere, og for en gang skyld kommer Thomas Helve i OB's nummer 4 ikke ordentligt op til Søren Lyng. Det gjorde han ellers i det mindste. Han redder for unge Vamdrup i Frems mål. Frem i angreb. Søren Ruhoff finder en udækket Søren Lyng, der gør det til 4-0. Og så var der udsolgt hos Friheden. Holdet kæmpede glimrende, så længe kræfterne slog til, men der er unægteligt et stort spørgsmål. Intet var afgjort. Måske lige bortset fra, at Frem har et par særdeles kompetente indskiftningsspillere. Først tryller den ene, Jack Rasmussen, og så banker den anden, Søren Lyng, bolden ind til 3-2, bare 2 minutter før tid. Og 3-2, det blev slutresultatet på en kamp, der især i anden halvleg gjorde de 1257 tilskuere særdeles glade. Næsten lige så glade som Frems spillere, som for eksempel her med nummer 12, matchvinder Søren Lyng, der om lidt dukker frem af bunken. Og de fleste af Frems spillere skal sikkert ud i aften og fejre sejren, men en af dem vil ikke med. B1903 tog imod Frem i blå trøjer. Ingen af holdene havde andet at spille for, end at underholde de 824 tilskuere. Vi er i anden halvleg. Her kommer et indlæg fra den synlige mand, Peter Poulsen. Søren Lyng dukker op og bringer Frem foran 1-0. Og her har vi så Peter Poulsen. Så er vi i kampens sidste minut. Søren Lyng forsøger sig. Palle Petersen klarer. Næsten. Frem vinder 3-0 over B1903. Han er kommet på utaknemmeligt arbejde i dansk fodbold, ham Elkær. En gang så elsket for nogle af de smukkeste præstationer i landsholdstrøjen. Nu hånes han, når Vejle er på udebane. Og sportsligt var der heller ingen respekt fra Fremmernes side. De startede traditionen tro, en nærmest eksplosiv offensiv, og efter 3 minutter 1-0 ved Søren Lyng. Søren Lyngs 8. mål i denne sæson. OB'erne troede, nu var de med igen. Det var de ikke. Her er det Peter Poulsen. Frem til Thomas Thøgersen. Og så ud til Søren Lyng. Skarpretter og 4-2 til Frem. OB var helt nede på jorden. Efter 33 minutter spil er det Fremmerne i angreb. Kombineres pænt. Og så giftigt skud af Lars Brosbo. Bolden går til Søren Lyng. Og så står det 1-0 til gæsterne fra Frem efter 33 minutter spil. Et godt eksempel på, hvor vågen Søren Lyng han er. Så er vi i anden halvleg, der har spillet en halv time. Og egentlig har Fremmerne ikke gjort meget væsen af sig. Hjørnespark, som Finn Jensen tager. Og hvem dukker op der, som mindst Søren Lyng igen, den nybagte 24-årige landsholdsspiller fra Frem, som er med i truppen mod Sverige på onsdag i den kommende uge. 2-0 til Frem, Søren Lyngs 10. sæsonmål. Frem på ny. Bolden lander Søren Lyng, og der kanonerer han den i nettet til 1-1. Kraftigt klumpspil foran KB's mål. Anders Solstrup nummer 14, skovlet ind til Søren Lyng, og altså 1-1. Og minuttet efter, indkast til Frem. Og det er Finn Jensen, der her råber bolden. Og efter kontra er det Frems altid på pletten, Søren Lyng, der gør det til 1-0.
Lars Høgh tæpper bolden, og så er målet der. Søren Lyng var det, som så ofte før. Søren Lyng, topscorer, kom op på sit 13. mål. Men nu hæv, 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 Lars Høgh. Lars Høgh op i målet. Men flot, se det så her. Indlægget fra Tony Carlsen. Og Lars Høgh mister den. Og udligning af topscorer Søren Lyng. 1-1 her, hvor der er spillet 10 minutter af anden halvleg. Forsvar har ikke været alt for sikker de sidste par kampe, og det viste frem. Flot kombinationsspil. Søren Thorst hætter tilbage til Søren Lyng. Tak for det, siger Lyng. Og udligning til 1-1. I den kamp så Claus Nielsen i aktion. Så Jimmy Lütje. Mogens Krog. Og 1-0. 14 minutter var spillet. Søren Lyng målscorer, og se her, at det er Mogens Krog, der helt slår ved siden af bolden, og i virkeligheden skaber chancen for Søren Lyng, der når højere end Jens Madsen. Det kniv dog for OB's forsvar at tale sammen i denne kamp. Her der spillet 20 minutter første halvleg frem i blå trøjer. Og hyperfarlig Søren Lyng får lov til at stå helt fri og bringe frem foran 1-0. Er det polakken i aktion? Oha, hvilken brøler landsholdsspilleren bolden til Søren Lyng. Og med venstrebenet hammer han bolden i mål, 2-0 til frem. To fatale forsvarsfejl, og det straffer Søren Lyng. Han sender den videre til Frank Johansen, der er midlertid alt for længe om at skille sig af med bolden. Og det laver man ikke udstraffet, når så farlige herrer som Kim Eriksen Søren Lyng er lige i nærheden. 2-0 til frem. Og knap er bolden givet op, før Søren Lyng igen får sit navn på måltavlen. Kim Eriksen ind over til Lund, og værsgo. 3-0 til frem, og det var også stillingen ved pausen. Og så er vi 4 minutter inde i anden halvleg. Kim Eriksen til Søren Lyng, og 4-0 til frem. Men så står der ellers frem på resten af kampen. Søren Lyng gør det til 5-1. Det 6. mål fik vi desværre ikke. Men til gengæld skal vi se, hvordan Søren Lyng får bragt frem foran med 7-1. Og det var Søren Lyngs 5. mål i samme kamp. En flot, flot præstation af fremspilleren. De angreb jyderne langt frem på banen, og først og fremmest flyttede de sig godt for hinanden, når de var i offensiven. John Vidal godt skifter over til Søren Lyng. Michael Greve vælter i kampen med fremåren, og så er der frit løb. Og det var Søren Lyngs 17. sæsonmål. 1-0 til frem, der var spillet i 20 minutter. Det var en scoring efter 9 minutter i anden halvleg. 10 minutter senere. Silkeborg har fået kæmpet sig godt ind i kampen, men frem og til gengæld altid farlige på kontraangreb. Det er da Kim Eriksen, der vinder en nærkamp. Og inde på midten venter Søren Lyng. Og så 4-2 til frem. Så besluttet. Så er vi igen op på Christianias banedel. Søren Lyng, som en plan aldrig misbrug. Og held alt denne her gang. Flot Søren til 3-0. Nu venter den første hjemmesejr der. En gang til. Godt nok var Søren flot presset, men i skatten, og det kommer den. Den kom ud over målfeltet, Per flot sparket. Videre op i modsatte end. Erik Rasmussen, Søren Lyng. Prøv at fyre af, Søren. Herligt. 2-0. Og dermed blev det. Vi ser den igen. Flot, Søren. Kom igen. Erik Rasmussen. Mio. Indover. Og Søren altid med, og Søren Lund til 1-0. Nu er der rigtig gang i den. Søren dukker op som 12 af en æske, og Silber kom senere i kampen. Erik Rasmussen. Så skal der lige trylles det, Erik, eller hvad? Nemlig. Først en gang, så en gang til. Indover. Søren Lund i luften. Og Søren Lund til 1-0. Der er stort i store jubel hos farverne. Stærk mod op, Søren.